Så sidst der talte vi om ugrupperet observation. Det var altså, hvor man bare har alle data. Man har bare alle tal, ikke? Alle enkelttal. Hvis man har mange tal, så kan det være uoverskueligt. Hvis man har 500 forskellige tal, ikke? Så er det svært at få et overblik over det. Så kan man, eller måske har man 10.000 tal i sin datasæt, observationssæt. Så kan man gruppere dem i stedet for. Det betyder, at man inddeler dem i nogle grupper. Man inddeler dem i nogle forskellige intervaller, så samler man dem. Og som sædvanligt, så er det godt at tage et eksempel til udgangspunkt i her, når man har med statistik at gøre. Og her har de bedt 400 elever på et gymnasium om at sige, hvor langt har I skole? Hvor langt skal I køre for at komme her? Og så har man, samlet det her i sådan en tabel her. Og noget af det, det er noget, vi allerede har været inde på. Hyppighed, frekvens og kumulerede frekvens. Men herovre, der er en, der dukker sådan nogle intervaller herovre. Og det der konceptet her, det er altså, at vi inddeler vores data her efter de her intervaller. Så vi har vores afstand. Jeg tager dem ikke alle sammen, jeg viser bare lige et par af dem. Og så har vi hyppighed som sædvanlig frekvens. Og vi har kumulerede frekvens. Så de siger, der er sådan en interval her, fra 0 til 2. Kan I huske de der intervalklammer der? Hvad er det, de betyder? De her kantede klammer der, det kommer an på, hvordan de vinder. Ja? At det er alle dem inden for 0,2, og så ikke dem anden side i hjertet. Ja, så det her det er fra 0 til 2. Så det er altså de elever, som har en afstand fra 0 til 2 km. Og når den vender ud af, så er tallet ikke med. Så 0 er ikke med her. Der er ikke nogen, der har den. Præcis 0 km. Lige præcis 0. Så skulle de bo på skolen. Men 2-tallet er til gengæld med her. Når den vender ind af, så er 2 med. Så det der står, det er alle de elever, som har op til og med 2 km afstand. Ikke? Så den har vi altså samlet her. Og så er hyppigheden 96, det vil sige, at den var der 96 af ud af de her 400, der var 400 af. Så kan vi regne frekvensen ud. Det gør man, det er bare procenten igen. Ikke? Så 96 ud af 400, dividerer de to tal der. Og så får vi så de her 0,24, 24 eller 24%. Det er det samme som fuld. Og så har vi den kumulerede frekvens til at starte på, og de taler bare procenter igen. Til at starte på, så er det 24%. Så kommer det næste interval. Det ser sådan der. Så nu er det altså så de elever, som har mellem 2 og 4 km i skole. 2 km er ikke med her. Hvis man har præcis 2 km, så er man ikke med her, for den vender væk fra 2-tallet væk. Men der var man jo også ved at være. Så det passer fint. Det her det var til og med lige præcis 2. Lige nøjagtigt over 2. Og til og med 4, så ryger man den her. Og der var der altså 162 elever. Og igen så regner frekvensen ud, det bliver 38%. Og den kumulerede frekvens, eller summerede frekvens, det er jo bare der, hvor man lægger oveni. Så 24% plus 38%, så får vi 62%. Og så kan man regne videre ud, så kan man regne det hele ud. Og så får man de her data frem, som vi har herovre. Så det er de samme principper som for ugrupperede observationer. Forskellen er bare, at nu er der nogle grupperinger her. Der er nogle intervaller, som vi putter vores data ind i. Ikke? Vi samler dem. Og her har vi så sagt, der er det samme. Ikke? Der er 2 km hver gang. I forskel. Det behøver det ikke at være, men det er det måske. Ja, okay. Hyppigheden i alle 400, det er når man lægger hyppighederne sammen, så skal vi jo få vores samlede antal til sidst. Frekvenserne skal give 100%, og kumuleret frekvens, eftersom vi lægger til hele tiden, så skal vi nå 100% i den sidste antal. Så det er meget det samme. Så laver man her et histogram. Og ved ugrupperede observationer, der så vi et eksempel på sådan et søjlediagram. Her, der er det et histogram. Et histogram, det ligner det umiddelbart måske et søjlediagram. Ikke? Det er også noget at gøre med højden. Det man gør her, det er, at man plotter ind. Her har vi fra 0 til 2. Ikke? Det var vores første interval.
observationsinterval. Og så skal, der skal vi så have samlet de procent, vi viser frekvensen her. Fra 0 til 2 km, der var 24% placeret. Fra 2 til 4 km, der var det 38%. Så vi skal have vist, at der er 24% placeret mellem 0 og 2 km. Og 38% her osv. Og når det er et histogram, så er det areal, der betyder noget. Det er areal, der tæller. Så det man gør, det er, at man siger, at der er et eller andet bestemt areal, som tæller som et eller andet antal procent. Så det, jeg har sagt her, det er, at sådan et stykke som det her, det her areal heroppe, det er 5%. Så vi har her 5, 10, 15, 20, og så når vi op på 24, eller hvad det var. 5, 10, 25, 25, 30, 35, 38, hvad det var for noget. Så det er arealet, der betyder noget i et histogram. Hvis det er sådan, at de har samme bredde af den intervaller, det har de tit, det har de her. I og med, at arealet er bredde gange højde, hvis bredden er den samme, så er det eneste, der kommer til at variere, det er højden. Så her kan vi direkte ud fra højden se, men der var flest der, der var flest der, der var også rimelig mange der, der var ikke så mange der. Ikke? Det er ikke det samme som et søjlediagram, men det minder om det, og man kan næsten se det på samme måde, hvis det er sådan, at intervallerne er lige store hver gang. Hvis de ikke er lige store, så går det ikke. Lad os nu sige, at vi vil lave et histogram med de samme tal, hvor vi ville have fra 0 til 4 for eksempel. Og så havde vi fra 4 til... Jeg tror, det skal justere lidt. Og så havde vi fra 4 til 6 i det næste interval. Lad os nu sige, at vi havde delt op på den måde i stedet. Det kunne vi godt. Så skulle vi have... Fra 0 til 4, der var 62%. Og så var der 8,5% fra 4 til 6. Så vi skal om 62% først og 8,5% i det næste herovre. Nå, det var jeg allerede. Hvis jeg kun lavede et søjlediagram, hvis jeg kun brugte højden, så er det 62%. Det vil måske være så højt som det der. Og 8,5%, det vil så ligge hernede et eller andet sted. Og hvis jeg så skulle have det næste fra 6 til 8, det vil så være 4%, den vil ligge her. Så kan I se, så kommer det i virkeligheden mellem 0 og 2, hvis jeg nu skulle lave det rigtigt. Med vores rigtige tal her. Der var der jo 24%. Så det vil måske være her et sted. Og så fra 2 til 4, der var der så 36%. Så det vil måske være der et eller andet sted. Nej, ikke helt. Det passer ikke helt. Men, så det kommer til at give et forkert billede, det der. Hvis intervallerne ikke har den samme bredde, så går det ikke, hvis man kun bruger højde. Og det er derfor, at det er arealet, der betyder noget, for så får vi et rigtigt billede af, hvordan det ser ud. Hvis man ville lave det der interval fra 0 til 4, så skulle vi altså have et areal på, og så ville det komme til at ligge der. Og så passer det sådan set godt nok fra 0 til 4, der ligger vi i den der størrelsesorden. Ikke? Hvis man differentierer det mere fra 0 til 2, så vil vi ligge lidt lavere der og lidt højere der. Jeg ved ikke, om det giver mening. Men ideen er altså, at hvis histogram, så er det arealet, der betyder noget. Det er ikke højden i arealet. Hvis de har samme intervalbredde, så bliver det i praksis kun højden, der er afgørende. Okay. Så står der lidt om middelværdien. Middelværdien svarer altså til gennemsnittet. Normalt så tager vi jo bare antallet, alle værdierne og lægger sammen og deler med antallet. Det er i hvert fald en måde at gøre det på. Her der har vi et problem, fordi vi har ikke værdierne mere. Altså fordelen ved at gruppere observationerne, det er, at vi får overskueliggjort. Her var der 400 elever. Hvis det var ugrupperet, så var der 400 enkelttal. Nu har vi fået det lagt ind her, 2, 4, 6, 7, ind i 7. Vi har delt op i 7, ikke? Så er det meget mere overskueligt. Ulempen er, at vi mister enkelt data. Kan vi ikke se? Vi kan bare se, at der ligger 96 mellem 0 og 2 km. Vi kan ikke se, hvad værdierne er. Så vi kan ikke bare lægge alle sammen, så dele med antallet, fordi vi har dem ikke. Vi kan ikke gøre det. Så det vi gør, det er, at vi tager det bedste gæt, og så siger vi, okay, de 96 her, i gennemsnit, så ligger de nok i gennemsnit
1 km afstand. Ikke? Ved det ikke, men det antager vi. Ellers kan vi ikke regne noget ud. Så vi får i hvert fald et eller andet tal, som hvor udgangspunktet eller antagelsen er, at de 96, de ligger i gennemsnit 1 km væk. De der 152 i gennemsnit mellem 2 og 4, 3 km væk. Så vi tager midtpunktet af intervallet, og så regner vi med, at alle de der værdier i gennemsnit har den størrelse. Så når jeg skal regne gennemsnittet ud herover, altså middeltallet, så gør jeg det på den måde, at jeg tager intervallet midtpunktet, og så ganger jeg det med hyppigheden. Så jeg tager 1, var det her, og så ganger jeg det med 96. Så det svarer egentlig i princippet til, at der er 96 af dem, der har 1 til skole. Ikke? Så der står egentlig 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 96 gange. Ikke? Så det er sådan set den samme tankegang, som vi plejer, at vi bare lægger alle tallene sammen. Så var der 152, som lå mellem 2 og 4. Så midtpunktet af det interval der, det er så 3 gange 152. Hvis man ikke lige kan se, hvad midtpunktet er mellem, det kunne også være, der er nogle andre tal. Det kunne være, at intervallet løb fra 2 til 26, ikke? Så kan det måske være svært lige at se. Så lægger man bare de to sammen og deler med 2, så får man midten altid. Og så tager vi den næste, mellem 4 og 6, det er så 5, der er midtpunktet der, gange 34, og så videre. Og lægger vi alt det der sammen, svarer altså bare til, at vi normalt lægger alle observationerne sammen, hvis det er ugrupperet, og så deler vi med antallet. Og så får vi værdi. Og den har vi regnet ud for os, til at gøre 4,6. Så i gennemsnit, altså middelværdien er 4,6, så i gennemsnit, så har de her elever 4,6 km i skole. I bogen viser det ikke, men man kan godt gøre det ved hjælp af frekvenserne også. Fordi 96 divideret med 400, det er lige præcis 0,24. Så det der står der, det er 0,24. Den der divideret med den der, det giver 0,38, 0,38 og så videre. Når man har flere led, så skal man dividere op i hvert led. Så ligesom med ugrupperede observationer, så kan man faktisk sige, at værdien her er det samme, intervallet midtpunktet, ganget med frekvensen, som her var 0,24, 0,24. Plus den næste, 3 gange 0,38 og så videre. Så skal man ikke dividere med noget, men man har allerede foretaget division, fordi man bruger procenttal i stedet for, ikke? Bruger frekvenserne, så får I den samme værdi. Jeg synes, det var mærkeligt, og jeg har hyppigheden, så kan I bare gøre det sammen.